til over at prøve starte Toyotaen for første gang. Efter nogle måneder, hvor den har været adskilt. Men den er blevet samlet nu, og karosseriet er kommet ned oven på chassisrammen, og motor og det hele er sluttet til. Brændstofsystemet er komplet rekonstrueret, så nu glæder jeg mig lidt til at se, om den vil starte. Men det her det er altså første forsøg på at prøve at starte den gamle døde Toyota.